Hvor fanden er det henne? Bare spørg, hvor det ligger henne. Hvor? Hvad? Ja, jeg kan godt se det. Skal jeg fortælle, at de har et gidsel, eller hvad? Jo, dreng, vi får at vide, at der er nogen, der har 2 af vores betjente ved marihuana-behandleren. Hvorhen så? Ja, hvor fanden er de hen, just, for fanden? Snak ordentligt. Hvad, er det der, de er med gidslet, eller hvad? Det er sgu da ikke betjent, det der. Nå, jo, det er det sgu da, det er rigtigt. Men sagde han, vi skulle tage til marihuana-behandleren? Så tager vi derover. Jamen, vi må ikke gå derover, vi ved ikke, de er der endnu. Jeg skal lige love min sound, hvad siger du? Ja, men det kan vi jo ikke vide i bilen, for fanden. Nej, vi kan just. De sagde, vi skulle til marihuana-behandleren, så tager vi til fucking marihuana-behandleren. Ja, hvad sker der? Der ligger en masse politigrejer alt muligt på jorden med åben og taser og håndjern. Skal jeg tage det op og aflevere det på politistation? Det må du gerne, jamen vi er bare lige i gang med en gidseltagning. Ja. Hvad siger vi er ved marihuana-behandleren nu, mand? Hvad fanden laver de? Mo, han kan jo ikke vide. Jo, jeg går op på det her tag. Ja. Drenge, er I på radioen? Hvad fanden sker der, man? Snak. Ja, vi ved det godt. Vi har prøvet at snakke til det. Vi har ikke hørt noget. Hvad ved I, hvor de er henne? Skal vi lave forhandlinger, eller hvad sker der? Vi er i gang med at lave forhandlinger. Sig, hvis de bliver afbrudt. De vil have 2 millioner per gidsel. Ja, det kommer ikke til at ske. James, Hvad er James? Der er gidseltagning. Nej. Skal jeg sige, at de ikke må tage for 2 millioner for det? Positivt. James, jeg skal lige snakke med dig efter, men jo. Mads, gidseltagning, hvem base er det der? Det ved jeg ikke engang, det er ikke en base. Vores position. Kan vi komme derud, eller hvad? Yep.